Langeland har i disse dage besøg af 7 unge mennesker fra de 5 partier, som er repræsenteret i parlamentet i det afrikanske land Malawi. Besøget er kommet i stand i et samarbejde mellem Venstre og SF på Langeland, da de 2 partier på landsplan er sammen om et projekt, der går ud på at understøtte, udvikle og inspirere det relativt unge demokrati i Malawi. Under besøget skal gæsterne fra Malawi have et indblik i det danske demokratiske system, fortæller Tony Hansen fra SF Langeland. Men også hele vores samfundsopbygning og hvordan vi i virkeligheden har udviklet sådan et rigt velfærdssamfund, som vi har. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.